Der er altså mænd væsentligt bedre til at tænke. Altså, der er jo masser af undersøgelser, der viser, at faktisk, hvis man har en far, der allerede er entreprenør, iværksætter, gør det godt som forretningsmand, så hvis man er pige, så har man faktisk også meget mere større mulighed for selv at blive det. Men der er lavet masser af undersøgelser, der viser, at i hele vores måde at blive opdraget på, og i vores skolesystem, der bliver vi kvinder ikke opfordret til at tage risiko. Og det er jo det, iværksætteri handler om de første mange, mange år, det er evnen til det. Ja. Og det er derfor, du siger, at vi har måske brug for lidt mere opbakning, end nogen har. Så læser jeg sådan en vækstplan der fra regeringen, og så tænker jeg, jamen det lyder da rigtig fint. Altså den er jo skrevet til alle de her, som har haft et fast job i 10 år, tænker jeg. Så hopper de ud som IT, ud af deres IT-virksomhed sammen med fire kolleger. Og så skal de have en masse spændende arbejdskraft ind og en masse penge, og så skaber de en stor virksomhed. Men hvad med alle dem, som bare vil have et job? Altså vil starte deres eget helt fra scratch, og måske ikke er højt uddannet, dem kan jeg simpelthen ikke finde i den der 13-punktsplan. Du tænker på det, der hedder livsstilsiværksætter, hvor du vil være selvstændig, men det er ikke et vækstprojekt. Jamen det kan godt være, det er et vækstprojekt, eller bliver det. Men der er bare det, som jeg ved ikke, om man skal kategorisere iværksætteri til alle dem, som vælger at springe ud som frisører, eller kunsthåndværkere, eller webshop, jeg ved ikke. Ja, fordi et af de spørgsmål, jeg har med i dag, det var, er de rigtige iværksætter ifølge Ja. Jesper? Bestemt. Altså, på et tidspunkt der fandt jeg mig selv lidt lullet ind i, at jeg gik ren efter unicorns, ikke? Altså, unicorn-potentiale, det var det eneste, der virkede i min verden. Det skulle simpelthen være så sexy det hele. Det hele skulle bare være åben kopé, og det skulle vise, at det her blev en unicorn. Og en unicorn er en $1 billion company. Og så stopper jeg lidt op og tænker, rolig nu, ikke? Altså det er sandt ikke alle, der laver en unicorn. Men derfor kan man altså godt bygge en god forretning, og iværksætteri findes i flere former. Og det tog mig lidt tid også, og så tænkte jeg, hvornår har man succes som iværksætter? Og min holdning er, man har succes som iværksætter, når man kan betale sin egen løn. Bare lige for at komme lidt ned på jorden igen, ikke? Det tager vi lige en gang til. Man har succes som iværksætter, og man kan betale sin egen løn. Hvor lang tid gik der for dig, før du kunne? 3-4 år. Hvor lang tid gik det for dig? 2 måneder. 2 måneder? Jamen, jeg er i biotech, så vi er ved at lave en ny lemme til hjernekanten. Tillykke med det. Så det er ikke særlig glitter, men det er bare en helt anden måde. Så det, jeg egentlig synes, der er væsentligt her, det er at sige, at det at være iværksætter har mange forskellige ansigter. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi fik flere gode eksempler, sådan bredt på tværs af brancher. Så vi ligesom kunne se, hvis man for eksempel er inden for business to business, driver en lille produktion. Jeg mangler flere unge, der ude i skolen lærer, hvordan skal jeg producere et lægemiddel? Det er der fint ikke nogen, der ved ret meget om. Må jeg lige komme med for eksempel? Ja. Vi skal lige have mikrofonen. Det er fint. Ja, det må man gerne. Nå, det lige kom med en kommentar. Du sagde, at der var nogle undersøgelser om, at hvis ens forældre er iværksætter, så er sandsynligheden større. Jeg har også set undersøgelser, som bare viser, at at den vigtigste års... Når man spørger og undersøger statistisk og renser alt det der, den vigtigste diskriminant for, at man bliver iværksætter, det er, at man kender iværksættere. Og det vil sige, at rollemodeller betyder utrolig meget. Og det er noget, som... Altså, hvis man skal kigge på, er der en offentlig opgave, så er det nok at vise det i fjernsynet og have radioprogrammer om det, og have iværksættere, som tager ud på skolerne osv. Og så i øvrigt, hvis iværksætteren bor i udlandet, lad være med at sige, at der indtræder fuld skattepligt, hvis du går ud og taler ud, som de jo sagtens kunne finde på. Super. Vi har et spørgsmål dernede. Jeg ved... Jeg hedder Irina, og jeg har min egen virksomhed. Jeg startede som fuldtidsiværksætter september sidste år, efter at have sparet penge op til ligesom at have råd til at leve. Og jeg ved ikke, jeg er rimelig aktuel i forhold til det her kvindesnak. Jeg skal føde om 2 måneder. Og nu er du selv inde på det, Jesper, at det tog dig 3-4 år at få fast indtjening. Og jeg er bestemt ikke der, hvor jeg kan leve af det endnu, men jeg er også lidt tvunget til at trække mig tilbage. Og jeg har faktisk overvejet at lukke min virksomhed, fordi rent økonomisk så bliver jeg straffet, føler jeg det som, fordi jeg kun berettiget til det, der svarer til SU, som iværksætter, der skal på barsel, fordi jeg ikke har fået tegnet en forsikring. Så det gør jo, at jeg kommer tilbage i min proces. Jeg er ved at få skabt et brand,
men nu kommer jeg jo bagud i køen, fordi at jeg er fysisk og jeg ved ikke, hvad man skal sige det, familiemæssigt bliver forhindret. Og så det andet, jeg vil sige, det er bare bravo til Louise for også at italesætte det her med iværksætterpanelets anbefalinger, som hele tiden, synes jeg, handler om dem, der har potentiale til at skabe en million milliard virksomhed. Og ikke alle de her, jeg kalder det sammenhængs- eller sammenkraftsiværksætter, som får samfundet til at hænge sammen. Tak skal du have. Og Jette Bjerg vil gerne lige spørge dig noget. Jeg vil spørge, hvad er din branche? Og så skal jeg lige spørge, hvor lang tid vil du gerne på barsel? Ja. Min branche er inden for kommunikation. Og jeg ved ikke, hvor længe jeg vil være på barsel, fordi jeg kender ikke mit barn endnu, så jeg ved heller ikke, hvad det er for nogle vilkår, det ligesom kræver. Så det synes jeg er meget, meget vanskeligt at planlægge mig ud af. Ja, inden du svarer, så kunne jeg godt tænke mig at spørge, fordi alle de selvstændige kvinder, iværksætterkvinder, jeg har kendt i mit liv, når de har fået børn, så er de aldrig gået på barsel. Barnet er ligesom kommet med i arbejdsprocessen. Hvad vil du svare på? Altså, der bliver jeg jo nok nødt til at sige, jeg kan lige så godt sige eksemplet, jeg har fået brev i min postkasse om, at jeg er en dårlig mor, min mand skulle sende mig til psykolog, og mine børn var underlige, og fordi jeg passer mit job og tjener mine penge. Og de blev sådan lagt anonymt ind i min postkasse, og jeg tror altså ikke, det er mænd, der har lagt dem derind. Det bliver jeg bare nødt til at sige. Første gang blev jeg simpelthen så rystet over, at der var nogen, der kunne finde på det. For jeg synes egentlig bare, at jeg var almindelig gennemsnitlig. Men jeg siger bare, det er bare for et eksempel. Og så siger jeg det der med barsel. Jeg tror, vi er nødt til at i hvert fald tænke lidt over. Skal vi alle sammen have 12 måneder, og hvad vil det sige at være en rigtig mor og far? Kunne man få nogle andre til også at hjælpe sig med at passe sine børn? Det bliver det ikke nødvendigvis ringere af. Fordi hvis man har en god idé, og man har fat i noget i virksomheden, hvad er det, hvem har man ellers til at hjælpe sig? Og hvordan kommer man igennem den her periode? Fordi det behøver ikke at være sort eller hvidt, eller alt eller intet. Så jeg synes da ikke, du skal lukke din virksomhed, hvis du har fat i noget. Så er der en løsning på det. Hold den åben. Ja, lige der. Ja. Lad os sidde først. Jeg har ret uhæmmet brugt det trick at slæbe hele min familie, inklusive mine to døtre, med til et hav af forretningsmøder. Og der, nogle gange har det givet nogle pinlige situationer, for eksempel, hvor de begynder at skrige og hyle midt i nogle forhandlinger eller sådan noget. Men det har altså også gjort, at der er ret meget krudt i mine piger nu, fordi de er simpelthen opvokset med det. Så jeg vil sige, at løsningen er til dels bare simpelthen at tage dem med på arbejde. Ja. Og så vil jeg lige sige noget andet. Det der, det er jo kæmpestor social problemstilling og politisk problemstilling med, i det øjeblik, man beslutter sig til at satse, så falder en masse sociale ydelser væk. Og det var det, du var i nærheden af her, opfatter jeg. Og så derfor, jeg har tænkt meget over den her problemstilling. Jeg mener egentlig, at det der argumentation med borgerløn eller basisydelser og sådan noget, hvor man siger, at vi bliver arbejdsløse på grund af computer, det tror jeg ikke, vi gør. Men til gengæld så tror jeg, at det er meget hæmmende for vores iværksætteri, at man har den struktur, man har nu. Og jeg er mere tilhænger af, at man får simpelthen en flad basisydelse, og så er der ikke alle de her sagsbehandlere. Og alt, hvad du kan tjene ud over det, det tjener du. Det giver dig et incitament. Ja. Louise Bamsgaard. Jeg har aldrig været på barsel, det må jeg så sige. Og så alligevel, for det jeg gjorde, det var, at jeg var jo ansat på det tidspunkt i min egen virksomhed. Der var den jo blevet væsentligt større. Og så tog jeg barsel, selvom jeg arbejdede. Men til gengæld, så og det ved jeg ikke, om man stadig kan, fik jeg sådan en privat barnepasser ind nogle timer hver dag, og så kunne jeg arbejde der. Så altså, der er muligheder, og det var altså betalt af kommunen, den private barnepasser, og det var helt rent. Det må man gerne. Må man. Vi er ikke lige nu desværre, vi har et spørgsmål her. Goddag, jeg hedder Sylvia. Jeg har byrådet Kildevand sammen med Sara, der sidder her. Du må gerne tage lige en mikrofon. Ja. Kan du høre mig nu? Det virker faktisk mærke, at jeg bliver selv lidt irriteret over, at der er så meget fokus på kvinder i iværksætter, at som om vi skal sådan have specielle ydelser eller en hjælpende hånd, eller om måske heller ikke det, I mener. Sara og jeg, vi havde en plan, da vi satte os ned og sagde, nu skal vi fandme være på brugere af jer. Vi skal gå hammerne glade på arbejde, vi skal lave pissefede løsninger, og så skal vi lige have to børn mere, og det skal ske inden for 4 til 5 år. Så det var også en del, vil jeg bare lige sige, af den plan, vi lagde fra start. Så
en masse planlægning, og det lykkes, og vi sidder her 8 år senere. Og det med barsel, det er også et valg. Altså nu ved jeg godt selvfølgelig, du tænker over meget, hvordan, hvad man kan og ikke kan, men det er også et valg at sige, hvad gør jeg her, hvor lang tid barsel vil jeg have i forhold til, hvor meget fokus vil jeg give til måske barnet, så kan det være, at barnet kan hjælpe lidt med det, og så kan ellers virksomheden også få lidt fokus. Så bare sige, at det kan sagtens lade sig gøre. Det er et spørgsmål om at tage det som en del af det, du gerne vil, og planlægge dig derfra. Så til jer. Ja, tak skal du have. Og så er der et spørgsmål der bagved. Ja. Det var egentlig også en kommentar. Jeg har også startet op i min barsel med vores nummer 2 på armen. Han var med til møder på advokatkontor til partner. Han sked i Politikens Hus, og jeg måtte panikke lidt, men gjorde, at Politikken sagde ja til aftalen, fordi det stressede også dem. Men ikke desto mindre, det kan lykkes, men jeg vil altså også sige, at det er også afhængig af, hvilket barn man har. Vores nummer 1 havde kolik, sov aldrig, ergo sov jeg heller ikke, og uden søvn, så dur man bare ikke. Vel? Nummer 2, han sov fra det meste, og derfor så er vi også kommet i mål med virksomheden. Så tak. Jeg synes, det er fint, at der er fokus på kvinder, fordi at det er et issue, at der er så mange mænd, der er mange mænd i salgsstillinger, og at være sælger i sin egen virksomhed er imod væk noget af det vigtigste, fordi det er der, du henter din omsætning. Tak skal du have. Og vi har gang i en debat, hvor vi spørger, hvordan kan Danmark blive førende iværksætterland? Og regeringen er kommet gennem et råd, man har nedsat med en række anbefalinger. Vi har lige talt om, hvorvidt at iværksætteri skal på skoleskemaet. Lad os tale lidt om, hvad kan man gøre politisk? Hvilke rammer kan man sætte op for, at vi tidligt i vores liv bliver sat på sporet i forhold til iværksætteri? Jeg kan godt tænke mig at spørge dig, Jesper. Skal politikerne overhovedet blande sig i det her, eller er det bare noget, vi selv skal finde ud af? Altså, politikere er ofte slest taler billig portvin, ikke? Altså. Men det er også nogle velbegavede mennesker, som skal tage deres del, og det er den der med de forskellige love og regler. Og det skal vi så være med til at præge, og det er nu sket. Og den, som jeg synes ikke er gummi, er den liste, der er der, fordi der er meget gummi. Det er et fradrag på investeringer fra mig for eksempel på 1,5 millioner. Jeg tror, det vil få en masse hjul i gang, og det tror jeg vil være rigtig godt for. Fordi der er et fradrag på 1,5 millioner, så risikoen bliver meget, meget mindre. Så hvis det er, at det ikke går, og selskabet går konkurs, så har man om ikke andet et fradrag. Og nu må vi se, om det bliver 1,5 million, eller om det kun bliver 200.000, eller hvad fanden det bliver. Men hvis det er 1,5 million, synes jeg, det er fornuftigt. Hvis det er 200.000, så er det fuldstændig ligegyldigt. Siger I andre til det her med fradrag, som investor? I Danish Business Inc., der har vi været rundt på nogle ture. Vi har været i Israel, i Tel Aviv og se deres miljøer. Og da vi var i London, der var vi blandt andet lige, der kunne vi så sidde og sammenligne den danske skattemodel med den engelske. Og så bliver man jo, hvis man tager de briller på, i rigtig dårlig humør, fordi man bliver jo ligesom beskattet før, under og efter, og specielt efter, hvis der er et tab. Og det er jo tilbage til, kan vi acceptere fallenten i det her, fordi det er jo, der er jo en værdi i at prøve, og så lykkes det ikke første gang, og så skal man videre til den næste. Og som investor går man måske så ind og hjælper i de forløb. Der får man lov til at trække det fra, som på den private indkomstside i England og i Danmark, der altså, jeg betaler alle mulige skat lige nu, og jeg laver biotech. Indkomsten, den går ligesom den anden vej. Ikke? Så hvordan vil du gerne have i systemet, hva'? Jamen, jeg vil jo gerne have, at hvis jeg tror på, at det her, det skal være en folkesag, så skal vi have, på den personlige indkomst, skal der være et fradrag på de penge, vi skyder ind. Det skal være nemmere. Og der er en risikoreduktion i det, og så skal man også kunne få lov til at fradrage et tab over en vis periode. Men selvfølgelig, min anden bekymring her, det er, at vi har et erhvervsfremmet system, hvor der bliver brugt rigtig mange penge. Hvor, jeg ved ikke, jeg har læst tal, der ser op til 4 milliarder kroner. Der tror jeg måske... Der bliver brugt penge på hvad? På hele det samlede erhvervsfremme system på at hjælpe virksomheder til at blive bedre og større, og rådgivning og alt muligt. Det kører i et lukket økosystem. Det er væksthusene, det er erhvervsstyrelsen. Der er en masse penge, der kører rundt i det system. Og McKinsey lavede en undersøgelse sidste år, hvor de pillede det hele fra hinanden og kom med en række anbefalinger.
Men spørgsmålet er, hvem tør gå ind og begynde at rydde op i det? Fordi der tror jeg, man kunne finde nogle penge, man så kunne bruge til at hjælpe og motivere til at få privatpersoner til at spytte flere penge ind i systemet, samtidig med, at vi fik flere iværksættere, som sidder og i en usikker situation og støtte og modne dem. Det synes jeg. Det var et langt svar. Jesper, men kan du egentlig ikke kan bruge de her systemer, vi har sat op for at fremme iværksætteri i Danmark, og der bliver brugt alt for mange penge? Hvad skal man gøre i stedet for så? Jeg synes, jeg er helt enig i din betragtning. Det er fuldstændig fragmenteret i Danmark, og jeg har siddet og brugt noget tid på at lave mit system for, hvordan jeg tror, at iværksætter Danmark og de midler vil blive brugt rigtigt, og som jeg i øvrigt har sendt til Lars Løkke. Jeg har ikke fået svar. Det skal nok komme. Ellers så er han fandme en fjols. Vi skal bygge innovationsmiljøer under samme brand i alle provinsbyer over 30.000 indbyggere. Det skal styres af Vækstfonden op i toppen, fordi de har midlerne, og et panel eller en bestyrelse lokalt med de lokale stjerner, de lokale fightere, som har gjort det, som har noget kapital, og de skal så finde de her rising stars i miljøet, i et lokalt miljø, ikke? Når de har fundet de lokale... Incubators eller accelerators? Ja, men lige nu er det jo så fragmenteret, ikke? Altså, du tænker på en incubator-model? Ja, på EPO. Ja, okay. Ikke? Og så skal der 50% private midler ind, når de finder de der stjerner. Fordi jeg har et ret højt dealflow. Jeg får forretningsplaner ind hver dag. Og kunsten for Vækstfonden, kunsten for mig, kunsten for ventureselskaberne, det er at finde de rigtige. Det nytter ikke noget, at vi smider penge efter alle, fordi det er sgu ikke alle, der kan finde ud af at bygge en stor forretning. Og i sidste ende, så er det arbejdspladser, i hvert fald for staten, det drejer sig om her, ikke? At vi skal være meget bedre til at finde dem, som virkelig kan, og så smide penge efter dem og kun dem. Og det kan de ude i lokalmiljøet. Men de skal være under samme brand, og det skal være et co-op imellem lokale stjerner, som har gjort det før, og så for eksempel Vækstfonden eller nogle af de store ventureselskaber. Lars Tvede, du er udlandsdansker, du rejser rundt i hele verden og skaber forretning meget i USA, også med det hele taget rejser rundt i verden. Har du set nogle systemer, altså nogle statslige ordninger, som du synes, vi kan lære af i Danmark? Altså lige for at tage, hvor der er virkelig stor succes, det har jeg faktisk kortlagt, så det har jeg sådan meget præsent med. Altså alle ved jo, at Californias Silicon Valley og det der område er meget, meget stort, så er der sådan en korridor, Washington, Boston, New York, som er meget stærk, så er der nogle Austin, for eksempel i Texas. Kigger man på per capita Israel, et af de stærkeste iværksættercentre i verden, og så er der, tænker man på corporate innovation, så Schweiz nummer et i verden, og tænker man i Nordeuropa, så altså, det er det jo sådan rimelig irriterende at kigge på, hvor dygtige de er til det i Sverige. Ja. Så Sverige er selvfølgelig lidt opdagt. Hvad er det, de gør der? Jeg er ikke ekspert i, hvad de gør i Sverige. Hvis jeg lige skal runde det der af med, hvordan det ser ud i verden, så i USA er det jo slet ikke offentlige støtteordninger, som er det afgørende. Det er årsagen til det, det er, at venture capital har været den asset class i USA, som har givet det højeste afkast. Og det vil sige, at der er utrolig mange private penge og pensionskasser og university funds og angels og så videre, som sværmer om det der, fordi de kan lave store penge. Så vi har også solide pensionskasser herhjemme. Skulle de i højere grad, hvad tænker jamen, du, det vil de ikke. Altså det har de traditionelt ikke villet, fordi at venture capital har givet betydeligt lavere afkast i Europa, og de sidste 30 år har det givet negativt afkast i Danmark. Det vil sige, at man skal tvinge folk at gunpoint til at investere i det. Nu er det ved at vende, og jeg tror, at det bliver meget bedre fremover, både fordi der er større kommercielle muligheder, fordi at rammebetingelserne er ved at forbedres. Jeg vil bare lige sige noget der. Jeg bor i Schweiz, og i Schweiz er der ingen kapitalgevindskat. Nul. Og det vil sige, at når du sælger en virksomhed og tjener nogle penge på det, som jeg har gjort nogle gange, så gør folk ligesom jeg gør. Du tager noget af penge, tager du ud til forbrug, resten det investerer du i 2-3 nye virksomheder. Tjener du penge på det, så investerer du igen. Og på den måde, ikke helt dertil i Danmark? Nej, der må ikke helt komme. Og de har simpelthen så mange skatteincitamenter, så du må som selvstændig erhvervsdrivende, må du tage 30 millioner kroner ud i pensionsskattefrit. At de gør alt for at gøre det attraktivt at starte virksomheder, og derfor så er det samfund blevet så rigtigt.
Jamen, jeg vil sige det samme. Det, altså, hele markedet er virkelig svært at gennemskue. Også, hvordan, hvem, altså, jeg får også rigtig mange business-idéer, gode idéer, dårlige, altså alt muligt. Jeg er med i Danish Business Angels. Vi får, hvad har vi hver 14. dag? Har vi pitches med 15 mennesker? Jeg har været med til andre pitches. Der er masser, men det cirkulerer rundt det hele. Og det er tit også de samme, man hører flere gange i andre sammenhænge. Altså, ja, der mangler et eller andet. Altså, Hvis du laver en analyse, hvis du bare kigger på, hvad, altså rent statistisk, hvordan går det med dansk iværksætteri, så for det første, vi ligger rimelig højt, nu siger jeg, vi selv er på et svar, vi ligger rimelig højt på forskellige indikatorer for, hvor innovative vi er, vores tendens til at starte virksomheder. Men så kigger på, hvor store virksomhederne bliver, så falder det fuldstændig flat. Så danskerne, de starter ikke store virksomheder. Det er først for nylig, altså der var en periode på 20 år, hvor der ikke blev lavet et eneste ny virksomhed med over 1000 ansatte. Nu er der kommet én, men altså det er så på. Altså kigger man på det, der jeg ser, der sker i Schweiz, der, de laver virksomheder, som får flere 100.000. For eksempel i Zug, der blev startet en virksomhed, som har 140.000 ansatte i dag. De laver kæmpe virksomheder. Altså den danske struktur, den er optimeret for, at man laver små bitte ting. Men den er ikke til at lave det rigtig store. Det lyder som om, vi er langt fra at blive verdens førende iværksætterland. Så hvad siger du, Jesper? En af de udfordringer, vi har også i forhold til at bygge store forretninger, det er, at man flytter ud af landet, før at forretningen er stor. Altså i mit tilfælde i Just Eat, der flyttede jeg jo HQ, altså headquarters, til London. Dels fordi, at jeg skulle bygge London op lokalt, men også fordi, jeg ikke kunne finde kvalificeret arbejdskraft. Altså, jeg kunne ikke få koder i København, og jeg kunne ikke få sådan de helt, helt super hardcore sexede løjtnanter, som jeg skulle bruge, altså en salgsdirektør og en marketingsdirektør, som virkelig havde masser af erfaring. Det var i 2005, det her, ikke? Og så i princippet kunne Just Eat HQ sagtens være i Danmark, så havde vi haft 4.000 ansatte, ikke? 3-4.000 ansatte, det er, hvad der er i dag. Men det flyttede vi simpelthen til London, fordi at nød. Okay, så lad os. Hvis du kigger på Israel og Sverige, som er relativt små nationer, altså, som gør det meget bedre end Danmark, så kan man sige, at det, at man er et lille land, er åbenbart ikke en total blokade. For eksempel Israel ligger relativt håbløst geografisk, ikke? Men de gør det alligevel. Ja, jeg mener, fordi det er præcis det, jeg er meget enig med dig i, fordi det, man kan sige, det er, vi har jo adgang, vi har adgang blandt andet inden for biotek til ekstremt dygtig arbejdskraft, og vi har en flad struktur, vi har ikke så meget hierarkisk tænkning, så vi burde have nogle forudsætninger for ligesom i hvert fald at kunne få mennesker i spil hurtigt og uden de store sværslag. Men vi har altså en historik som lønmodtager, og vi har en historik i forhold til at have SMB-virksomheder, altså små og mellemstore virksomheder, det er helt underskåret af Danmarks måde at drive virksomhed på. Så når vi bliver lidt for store, så bliver det måske også lidt skræmmende, og så skal vi have nogle eksterne penge ind over, og så skal vi afgive noget magt, og lige pludselig så bliver hele det der fundament rystet lidt. Og så er der vel også noget med lønniveauet. Altså ja. Lønniveauet jo, er præcis. Altså bare højt præcis. I Danmark kontra nogle af de andre. Ja, det er meget højere i Schweiz, så det går alligevel. Ja, okay, men så hvis vi tager London, altså og starter restauration i London, altså det er jo væsentligt nemmere arbejdskraftmæssigt at finde, men også at betale. Men så har jeg har sådan en lille ting, man kunne gøre, som hvis jeg kigger rundt omkring på de der mindre steder, som har meget stor succes. Og en ting, som man kunne gøre, det er at indføre engelsk som det andet officielle sprog i Danmark. Og jeg ved godt, det er sikkert svært at få forbi Dansk Folkeparti, men hvis man tænker på, prøv at forestille dig, at du har startet en biotech-virksomhed i Danmark, og du har brug for en eller anden DNA-kodningsekspert, og du kan ikke finde vedkommende i Danmark, men du kan godt hyre en fra Canada. Vedkommende fra Canada kommer så til Danmark, og så skal så bakse med Københavns Kommune på dansk. Så er vi jo tilbage til en af punkterne omkring at nedbryde de der regulatoriske barriere, så det skal blive hurtigere og nemmere at få fat i de rigtige folk. For eksempel, hvis vi laver et lægemiddel, så har vi et patentsystem og et registreringssystem, der gør, at det tager bare rigtig lang tid. Så det trækker virkelig dampen ud af kæden. Så hvordan kan vi lave en hackathon inden for biotech og smide alle idéerne på bordet, samtidig med, at vi beskytter os selv? Det er enormt svært at disrupte det for eksempel. Sidste kommentar fra jer alle sammen. Hvad skal der til? Nu har vi haft tre kvarters diskussion, debat her. I har hørt på hinanden. Er der noget, der har påvirket jer, hvor I siger, at det er det, der skal til for, at vi kan blive verdens bedste som iværksætterland? Lad os lige tage en hurtig afsluttende runde. Jesper Buhl.
altså, jeg har ikke ændret min holdning. Det er et spørgsmål om, at vi skal starte en bevægelse i Danmark. Altså, vi skal tage ansvar, og så skal vi gøre noget, der er så udansk og ture gå ud over grænserne. Altså, jeg kan huske, jeg sad med min halvstore succes på et tidspunkt i Danmark, der vi var gået break even, vi begyndte at give overskud, vi var ret tæt på at faktisk at være en cash cow. Og så kom jeg til England, London helt tilfældigt, og der snakker jeg med en fyr, ikke? Og så tænkte jeg, altså hvad fanden sker der, hvis jeg gør det her noget så udansk, og tager det her, som fungerer i et lille land med 6 millioner indbyggere, ikke? Hvad sker der så, hvis jeg tager det over et land med 60 millioner indbyggere? Sæt betroligt så godt ud af det Excel spreadsheet, ikke? Og det er bare udansk. Og det bliver vi simpelthen nødt til at gøre. Hvis vi virkelig skal bygge en milliardforretning, så nytter det ikke noget, at vi sidder i et land med 6 millioner mennesker. Fordi vi er pisse dygtige til at innovere. Vi er rigtig dygtige til, at vi er struktureret af helvede til. Og hvis man kan bygge en forretning, som fungerer i et land med 6 millioner indbyggere, så er det bare ud over rampen at forsøge at gøre det i et land med 60, for eksempel. Tak til Jesper Buchkæmp fra Just Eat, Løvens Hule, serieinvestor. Tak for det. Og så går vi videre til Lise Bangsgaard. Ja, jamen, min holdning er sådan set også stadig den samme. Men jeg synes også, igen, nu var vi meget kort ind over denne her, de 13 punkter fra regeringen, som Brian Mikkelsen har sat ned, det der board af mennesker. Jeg mener stadig, vi er simpelthen nødt til at kategorisere iværksætteri lidt bedre i Danmark. Der er iværksættere på forskellige niveauer, og jeg synes, det er rigtig vigtigt at skelne imellem. For jeg tror, mange af de kvinder, som jeg hjælper, hvis jeg bad dem læse de der 13 punkter igennem, så de sidder sådan og tænker, det er ikke det, jeg har brug for. Jeg har brug for lidt kapital, og så har jeg brug for noget sparring. De er slet ikke, altså, det der, det er et helt andet niveau, og det er der også, altså, det skal også være der. Men vi er simpelthen nødt til at forstå, at der findes også